Luft-Irma. Hun var jo fra Charlottenlund, altså der hvor de rige bor. Faren var fabrikant, og moren var snobbet. Von Vang hed de. Datteren hed Irma. Tænk engang. Irma. Nå, men tøsen voksede jo til, og hun blev da ellers en flot pige med slangekrøller og store faste øjne og hvad der nu ellers skulle til. Men hun var vel noget forkælet. Ham fabrikanten kunne aldrig sige nej til hende. Indtil et eller andet forår, hvor hun ville have en blårev, altså som pels selvfølgelig. Måske var det noget dyreværns noget, for penge manglede han der ikke. Men nej blev det altså. Så blev hun enormt sur og skabte sig, og næste dag blev hun kommunist. Så 1. maj, så gik det helt galt. Hun samlede gartneren og sin hund ude i baghaven og holdt en brandtale mod kapitalen, med rød fane og bare til og det hele. Men det værste var, at hun havde stillet sig på en ølkasse, sådan en gammeldags en af træ. Så pludselig, som hun stod og talte, så fik hun en grim splint i foden, og så bandede hun og ønskede kassen pokker i vold. Så forsvandt den, bare sådan lige ud i den blå luft. Men sagde, at hun havde ramt en gammel formular, men sandheden er nok, at hun bare var uheldig. Problemet var, at hun ikke var nået at komme ned, da kassen forduftede. Så stod hun der i luften, en ølkasse oppe. Det var svært for hende i de måneder, det stod på. De første par uger gik hun rundt, ligesom på stylter, bare uden stylter. Folk kiggede efter hende, endnu mere end før. Så lykkedes det hende at få det ene ben ned. Det var ren viljestyrke. Men det andet kunne hun ikke få bugt med. Det blev stadig op på kassen, der var væk. Det så helt åndssvagt ud, når hun gik, og ingen ville for tæt på hende, for ikke at blive rodet ind i noget. Hun havde også bøvl med villaungerne. De var jo ikke lige godt opdraget alle sammen, og hun havde altid en flok løbende efter sig, mens de holdt sig for næsen og råbte med forvrængede stemmer. Irma Vang, høj og flot med anden gang. Ja, de sprang jo fondet over for at få værelset til at passe. Situationen var uholdbar, og det kunne ikke gå i længden. Ikke i den familie i alle tilfælde. Så fandt faren en mand, men sagde, at han var fra Vatikanet, men han var bare almindelig italiener, fra et pizzeria i Holte. Nå, ham italieneren brugte mange timer hos hende, og til sidst fik han da også løst problemet, selvom hun stadig slæbte fælt på højre fod. Ingen vidste rigtigt, hvordan han gjorde, og gravid blev hun jo også, men det var såmænd meget heldigt. Snart lagde man ikke mærke til det med foden, for så begyndte hun jo alligevel at gå som en and. Altså jeg mener, det gør de jo sådan nogen.